Hvad så, man går tilbage til endnu en episode af Aston Villa-projektet. Jeg tænker egentlig ikke, der er så meget at sige, lad os da bare springe ud til det, som I kan se på programmet her. Så har vi altså startet Premier League ud lidt blandet, skal vi ikke bare sige. Så vi startede ud med to uger, og så det var sådan to point, og så fik vi en sejr mod United. Så det var rimelig fucking godt. Og så gik vi lidt ned i en dag, sådan lidt ned i periode, hvor vi tabte Everton, vi tabte Chelsea, uafgjort mod West Ham, blev decent, tabte Tottenham, nu stod vi så også uafgjort med Derby, og vi stod uafgjort med Southampton. Så vi har haft nogle skidte perioder nu, og jeg sagde også i sidste episode, som var selvfølgelig i søndags, der sagde jeg, at i den her episode, der skal vi altså minimum skaffe en sejr. Det er ikke noget med at få 3 point, så vi får 3 uger, vi skal minimum have en sejr den her episode, når vi møder Newcastle hjem, vi møder Burnley hjem, og vi møder Fulham hjem. Liverpool på Anfield kan vi nok ikke forvente alle mig. Skal vi ikke bare være ærlige og sige det sådan, men ellers er ikke så meget at sige. Jeg tror, hvis det er, at vi går ind under taktikker, så kan vi se, at lige nu, der holder hele holdet sig i okay skadesfrit, så det er jo meget lækkert, men der er ikke så meget at sige. Vi har første kamp på programmet, og det er selvfølgelig Newcastle på Villa Park. Så ja, lad os da bare springe ind til det. Og indtil første kamp, der stiller vi altså op følgende med Nyland selvfølgelig på mål. Rudbet, Gilbert, ja, hvordan vi nu udtaler det. Downs to Tonsi ved forsvar, Mings på venstre bakken, Stewart Grazola kører ned på de to CDM's. De to kanter bliver Barrow og Kalua, eller Kalu, tror jeg faktisk det udtales, og Abraham og Charman gør op i angrebet. Der er blandet meninger om Charman. Charman, der er der nogen af jer, der skriver Matt Bro, Charman og Abraham sammen, og der er andre, der skriver Matt, du bruger Charman for meget. Så nu må vi jo se, hvad folk de synes om det her. Hvis vi får en sejr, så får vi en sejr. Så glemmer man jo lidt ligesom alt om det. Og jeg skal være ærlig at sige, da jeg kigger på Newcastle, så tænker jeg sådan, vi skal næsten prøve at kæmpe om 3 point her, men hvis vi kigger på stillingen, de ligger nummer 8 pt. De har fået 3 sejre, 3 uger og 2 nederlag. Dem, de har tabt, har været Liverpool og Tottenham. Uafgjort har de fået mod blandt andet City og Wolverhampton, så det er ikke en nem kamp det her som sådan. Men hey, vi har hjemmebane, vi er underdogs, men nu kører vi med to angreb, så må vi jo se, om det kan gøre en forskel. Vi kører også mentalitet med positiv, fordi så satser vi ligesom på, at det kan hjælpe os på vejen. Men ja, lad os se, om vi kan få et godt udgangspunkt. De har selvfølgelig en catch op i angrebet, det er fair nok Newcastle. Og så siger vi, at jeg forventer intet andet end sejr, så vi kan stoppe vores dårlige steam. Så det håber jeg selvfølgelig. Jeg tror på, at jeg godt gør en forskel. Det siger vi lige til angrebet, og så går vi ligesom i gang. De har også Dennis Suarez. De har bare hentet sådan alt for Arsenal, det her Newcastle, kan man bare se. De har bare gået all in på det. Men får Jørgens Park her, Gazzola på Jørgens Park, og der er straffe. Der er simpelthen straffespark allerede, jeg tror det i hvert fald, der er var på selvfølgelig i anden sæson i Premier League her i FM. Så lad os nu se, om vi får straffespark, det håber jeg selvfølgelig, vi får, og lad os se en catch i brug. Men hvad, var det mod os, eller? Jeg har næsten set. Okay, det var heldigvis for os. Santi Cazorla er i hvert fald på straffespark, lad os se, hvad det bliver til. Og han scorer 1-0 til Aston Villa efter bare 4 minutter på Villa Park. Santi Cazorla med sit andet sæsonmål, det er selvfølgelig pisse fedt at se. Han kommer med i gang, og ja, let's go. Og sådan noget, vi roede selvfølgelig drengene. Perfekt start at få. Jeg var sådan lidt, da der stod en catch op i øjnene, så tænkte jeg sådan, hvad? Jeg synes heller, jeg så det var også i Lilla, tror jeg, der lavede indlæg og så videre. Men før nej. Det blev selvfølgelig også, men nu kommer der her, den her Mings-form, taklet Stewart har bolden, lægger den videre til Luke Charman lægger den ud til Barrow, Barrow kommer ind i banen, lægger den videre over, rører ikke rigtig over til nu, Stewart har fået bolden, Santi Cazorla lægger den til Luke Charman, hvis han lige kunne have scoret der, det havde været helt perfekt, men altså, 1-0, vi har masser af chancer, Cazorla er på hjørnesparket, og Abraham er tæt på at gøre det til 2-0. Vi kan stadig ikke lave et udråb, det pisser mig lidt af, men Gazzola her, og så griber Dubravka altså endelig den bold. Perfekt start, virkelig god start, lad os prøve at forlange dem af, hvis de bliver presset. Jeg skulle have givet dem ros, fordi de gør det jo pisse godt lige nu, altså de gør det legit, som jeg havde håbet på, og det er trods alt det vigtigste. Vi kæmper virkelig mere om Newcastle her, hvilket er lækkert at se, vi prøver stadig at skabe flere chancer til, det er også mega, nu prøver vi at rose dem, se. De bliver mere tændt af feedback nu, det var trods alt det vigtigste, det var det, vi mest havde håbet på, men 3 point herfra, det kunne være så massivt, skal vi bare sige sådan. Stewart her lægger den videre til Kalu, Stewart igen lægger den helt over til Rødbæt lægger den ind over, og Kalu kunne lige have scoret sit første mål for klubben, men det får han desværre ikke gjort, og indhaler, der kommer et highlight til Newcastle, ligner det umiddelbart, da Shelby herinde på midtbanen lægger den videre, lad os se, Almiron lægger den. De lægger nu på bakken til Vard, lægger den tilbage, og stolpen kommer der. Jeg tror det var mål. Og det ligner, at vi går til pause umiddelbart med en 1-0-føring. Det gør vi i hvert fald, så det er perfekt. Og ved du hvad, lad os sige bestemt, og jeg er tilfreds med præcisionen til nu. Bare fortsæt derude, det er selvfølgelig bare det, de skal. Så det kører ligesom det skal, vi får skrabt masser af chancer. De fik lige den chance til sidst, men jeg tror stadig, vi kan gå hen og gøre det endnu bedre her i anden halvleg. Danso her med den lange bold op til Abraham, den får han ikke fat i. Den skulle nok have lagt til Luke Charman, så havde det været en anelse bedre. Lad os se her, det bliver lige nu et highlight til Newcastle, ruer ud til banken, smækker den ind over, og
så scorer Danny Suarez altså for Newcastle til 1-1, en udligning her tidligt inden i anden halvleg. Det var ikke, som jeg havde håbet på, men lad os prøve at opmuntre drengene, please ikke blive præget. Okay, de blev tændt, nogle af dem blev tændt, Kalou blev lidt tændt af feedbacken, Gasola blev rolig, Charman blev motiveret, og lad os se, Jørgensbak her, Gasola, læg ham videre der! Kevin Stewart får altså scoret sit første mål nok siden sin blodprop, han fik selvfølgelig, og han er vendt tilbage, og han scorer et vigtig mål for os. Og lad os se, om vi kan fortsætte. Kalou her ligger ved til Abraham, nu kører det altså for os, så han siger, Sola, prøv at lægge noget til bakken, det sker ikke rigtigt som sådan. Dennis Suarez her ligger videre, Richie, jeg tror lidt den kom der, det gjorde den heldigvis ikke, den kommer dog der måske, den rører tilbage, Shelby ligger den der, Vard, prøv måske med indlægget. Rører tilbage på midten i hvert fald, og så er han altså helt fri, en kage siger, oh my god, Nyland, du redder den igen. Hvor er det fantastisk at se. Kan vi dog holde den? Det er jo så spørgsmålet. Vi får den heldigvis op på midten. Jeg håber, du har highlight. Det var det selvfølgelig ikke. Selvfølgelig var det ikke det. Okay, der får vi clear. Så det ligner umiddelbart, du har highlight. Lad os lave nogle udskiftninger. Jeg tænker umiddelbart, jeg tager Abraham ud. Jeg ved godt, folk vil sige, du tager ikke Luke Charman ud, fordi han, du virkelig godt clear, men Luke Charman har 87 i fitness, men, og Abraham har 78, så jeg vælger til Abraham ud, og så til Ida ind, og se hvad han kan gøre deroppe. Det er den eneste grund til at gøre det, det er på grund af fitnessen, og så vælger vi at tage, hvad skal vi ellers tage, skal vi tage noget Magin ind, i stedet for noget Santi Cazorla, tænker jeg, for at få lidt, lidt yngre derinde, lidt stærkere ben, skal vi ikke sige det sådan, til noget defensivt arbejde her til sidst. Og de længere ind over Magin for den klider i hvert fald her i første omgang, rører ud igen bare. Barrow får den heldigvis taget med sig. Barrow ned ad kanten, lægger den videre over, så kommer Ida. Ida, hvis du leder scoret, det havde været perfekt. Det havde været perfekt at få sit første mål her for Klub Danzo. Hvis Danzo har fået den der. Vi roser selvfølgelig, det går som det skal. Vi får skabt flere chancer, der er kvarteringer. Vi er stadig foran i kampen. Vi kan dog stadig smide den. Shelby her på frisparken går heldigvis over målet, og det ligner, det var highlight. Der kom nu, dreng, man. 10 minutter igen, og Jørgensbak hertil. Jeg tror lidt, de kom til at score der, Newcastle. De gjorde det så heldigvis ikke. 5 minutter igen. 5 minutter, boys. 5 minutter, og der er 3 minutter lagt til, og jeg håber ikke, det er et highlight, det der. Jeg håber ikke, det er et highlight. Stewart Kalou. Nej, Enketi er helt fri. Det er simpelthen løgn. Det er simpelthen løgn. 92 minutter spillet, 92,5 minutter spillet, og ja, de får scoret. Wow. Hvor er det? Jamen, altså, hvad sker der nu? Okay, jeg skulle lige sige, hvis de scorer igen. Og så er det endnu en uafgjort, hvor jeg dog tilter. Vi er heller ikke heldige. Vi er virkelig ikke heldige på særlig mange punkter. Det er vi da i hvert fald ikke her. Ej, men altså, vi smider i sidste minut. Vi var uheldige i dag. Jeg gider ikke sige, at jeg ikke er tilfreds, fordi vi får et point med. Men altså, 93 minutter stod der jo endda. Jamen, det kan jeg ikke tilsynes. Det kan simpelthen ikke tilsynes på nogle punkter. Hvordan kan de score? Det pisser mig. Vi ligger dog nummer 14. Og vi har 9 point selvfølgelig, så det er jo ikke helt slemt. Men hvis der havde et 11 i stedet for, det havde nu lige gjort det lidt bedre. Vi har faktisk stadig været på den samme position. Men det havde set lidt bedre med 11 point i stedet for 9 point, trods alt. Men nu er vi altså nået til en endnu vigtigere kamp, end vi havde lige før. Vi havde selvfølgelig Newcastle, de lå nummer 8, så vi kunne måske kun have overrasket den kamp, men vi skulle have haft de 3 point derfra, det skulle vi simpelthen. Men vi stiller opfølgende den her kamp med Nyland på mål. Julbel, Danzo, Tunsebe, Mengsi Forsvar, Stewart, Gasola på midtbanen, Barrow og Green tilbage efter skade. På kanten selvfølgelig, og Abraham og Ida kører vi så fra start den her gang i stedet for Luke Chiman. Og så ser vi, hvad han kan gøre fra start. Ja, det er den samme formation, og ja, det er det samme, vi går efter. Netop 3 point. Burnley ligger lige nu nummer 19 i ligaen. Vi giver 1,57 igen, og det, altså, prøv at vi siger bestemt, og vi siger, jeg forventer intet andet end en sejr i dag. Der kan simpelthen ikke være så meget om det. Simpelthen ikke. Det kan ikke passe, at vi skal smide nogle dårlige point igen her. Det kan det simpelthen ikke. Umuligt. Umuligt, dreng. Men der er 10 minutter spiller her, der sker faktisk ikke rigtig noget, så vi forlanger lige lidt mere, drengene. Og så hvad skal Barrow i hvert fald her? Før bolden med frem, lægger ham videre til Ida. Abraham bliver fældet. Jeg tror godt, det her det kunne være et rødt kort måske. Der var ikke straffespark. Var det virkelig highlight? Det var simpelthen highlight. Jeg troede, det var et rødt kort, men... Nej, fair nok.
vi får det mindste nogle chancer. Det er trods alt det mest positive. Og ja, altså... lad os nu se, hvad sker. Nyland i hvert fald her. Ligger han til Damso, ligger han videre til Julben, ligger han Limebold op til Abraham, får den altså ned, ligger han videre, prøver at lægge den over til Ida, får den ikke rigtig til Mings, Stewart, Green, Gasola, Stewart, Green får den her, han banker den op i hjørnet, 1-0 efter 27 minutter til Aston Villa, og så er han vist, skal vi ikke bare sige sådan, så er han vist tilbage, Green, så er han tilbage, det er netop det, vi har savnet, en der bare kan trække ind, det tror vi ligesom Kaluku, fordi nu skal vi se Casola her på frisparker, lægger den videre ind, og Kevin Danso, remember that name, 2-0 til Aston Villa på Villa Park efter 30 minutter, det går fuldstændig fantastisk der for os, men ja, vi troede det var det, Kaluku kunne trække ind i banen og skyde, fordi han var 17 i afslutning, men det har han ikke rigtig kunne, så nu gør Green selvfølgelig bare arbejde derovre på den kant, når han de ikke er skadet længere. Ah, det er lækkert der. Det ser virkelig, virkelig godt ud lige nu. 2-0 til pause går vi. Altså, det er en lækker følelse at have. Og det er netop sådan en kamp, at altså, vi skal have 3 point herfra. Men vi siger lidenskabeligt, og jeg siger, at jeg er meget tilfreds med, hvordan det går. Og I skal bare fortsætte derude. Så det håber jeg selvfølgelig, de har tænkt sig at gøre. Fordi det vil være lækkert i hvert fald at få den her sejr til drengene. Så, fordi vi er 7 kampe i streg uden en sejr. Det får jeg altid meddelt om, når det er, vi kommer på ny, så altså, der skal komme 3 point på bordet her i dag, og de starter ud. Selvfølgelig starter Burnley ud med at score. Jeg er allerede klar på et 90-minutters mål. Jeg er mentalt forberedt, bare roligt. Vi opmunder drengene herefter, og der er allerede highlight. Lad os se, hvad der sker. Torn Sebe lægger til Mings, lægger en lang bold op til Ida. Hvis vi havde scoret, da det havde været kickoff jo. Der er frustreret, mand. Jeg opmunder jer, fordi de andre har scoret. Hvad mener I? Gasol også på 2 assist, det er selvfølgelig også fedt at se, at han får lagt op til en del mål. Lad os se, Ida her lægger videre til Stewart, lægger nu til Barrow, lægger videre ud til Gasola, Gasola lægger videre til Stewart, Stewart til Abraham, Abraham afslutter og lige forbi målet. Det ligner lidt en déjà vu det her, ja, nu har de selvfølgelig highlight Burnley, lad os se, hvad der sker, Nyland får den heldigvis samlet op, så det er jo altid noget. Lad os se, hvad Nyland har tænkt sig at gøre med bolden. Lægger en lang bold op. Kommer ikke til nogen første omgang. Stewart har masser af plads. Lægger den ud til Green her. Green smækker den ind over. Jeg tror det der kom et eller andet derinde. Det gjorde det desværre ikke. Burnley kører dog på en kontra. Lad os se, hvad der sker. Heldigvis lige forbi målet. Jeg troede legit lige. Nå, lad os forlange noget mere. Oh my god. Please nej. Blokerer indlægget første omgang. De lægger dem videre over til bakken. Clever lige lægger den ind over Nyland. Fornældigvis skrevet. Safety hands af Nyland. Lægger en lang bold op igen. Ida helt fri. Altså, kan han ikke score på friløber eller hvad? Han har haft 3 friløber eller sådan noget indtil videre i den her sæson. Og han har ikke scoret på nogen af dem. Nå. Gasol her på hjørnesparket. Er der straffe? Der er straffe. Var der ikke straffe? Han parer på pletten. Prøv at spole tilbage i videoen. Jeg sværger. Han parer på pletten. Gasol her på frispark. Han parer på pletten. Spole tilbage i videoen. I så det selv. Han parer på pletten. Det kan jeg da ikke gøre nogen tvivl om. Willen kommer ind her til sidst. Jeg tænker også, at McGinn i hvert fald også kan komme ind ved siden af. Og den sidste udskiftning kan jo være... Lad os tage Ida ud. Han har sgu ikke rigtig gjort det godt. Så tager vi Luke Charman ind til sidst. Og så må vi jo se, hvad han kan gøre her de sidste kvarter, som er tilbage. 2-1 står der altså lige nu. Please again this year. Jamen, jeg magter det ikke. Jeg sagde tidligere, at jeg var mentalt forberedt på det. Det er jeg faktisk ikke. Julbe ligger ned over Abraham. Og der kommer han. Han får lige et kys fra mig. Han får et kys. Fordi hvis der var nogen mand, jeg skulle give mig med i virkeligheden, så var det selvfølgelig Luke Charman. Nu bliver det også for mærkeligt. Men Luke Charman i hvert fald gør det til 3-1 efter 85 minutter. Så er den her kamp lukket og slukket. Ikke så meget sniks. Tak mere. Og nej, jeg er ikke homo. Bare lige til alle jer, der prøver at fyre kommentarer med det. Nej, det er ikke. Det var en sød kompliment til Luke Charman, fordi der er fuldtid på Villa Park. Og den ender altså 3-1. Andrew Green får score, Kevin Dams får score, og Luke Charman slutter af. Er han god nok til Premier League? Selvfølgelig er han god nok til Premier League. 3-1, en sejr mod Burnley. Det var lækker, dreng. Det var det, vi gik efter ud for den her episode. Det var at kunne få en sejr, og det har vi så fået nu. Nu har vi 2 kampe med overskud, som er Liverpool ude, og den sidste er... Hvorfor kan jeg ikke huske det? Jeg kan ikke huske det nu. Hvem var det, vi skulle nå til sidst? Det var Fulham hjemme, så der har vi også mulighed for at få 3 point. Det går eddermame være lækkert at slutte episoden af på, at vi har fået 2 sejre, ingen uafgjort. Og Liverpool ude.
er det ikke et nederlag? Det tror jeg da. Det er nok bare en kamp, der skal overstås. Skal vi ikke bare sige, som vi har kamp mod Liverpool, som er den tredje kamp i den her episode. Vi møder Brentford, jeg valgte at stille op med 4-2-3-1 med Nyland på mål. Det samme forsvar som plejer. Stewart Willem på midtbanen, Grealish Green, Kalou på de tre offensive midt og Abraham op på toppen. Egentlig ikke så meget at sige. Som I kan se i boldsene, så giver de 1-3-3 igen. Vi giver 8 igen. Vi har en OK form. Det er en enestående form, lige nu der ligger Liverpool altså nummer 3 i ligaen. 6 point op til nummer 1, som lige pt. Er Arsenal. Så lad os springe ind til det. Kan vi få noget af den her? Nej. Det er måske bare en kamp, der skal overstås. Kan vi få til her? Det kan vi i hvert fald. Vi kan ikke overraske. Så lad os sige til drengene. Vi har endet tab her. Vi ved, hvor gode vi er. Lad os vise alle andre, hvad vi er stand til. Ja, lad os sige det. Det synes jeg egentlig godt, vi kan som sådan. Og lad os se, hvad drengene de vil gøre. Vil de tabe 6-0? Vil de tabe 1-0? Vil de tabe 2-0? Jeg forventer intet andet, end at vi går hen og taber det. Lad os nu se, vi får i hvert fald nogle gode skudstats til at starte med, så det er jo altid noget, kan man sige. Nu prøver vi lidt for langt lidt mere fra dem. Og lad os se, altså vi har faktisk fået en okay start sådan statsmæssigt. Vi bliver ikke domineret i statsene. Det er sådan det, der overrasker mig nok mest. Selvom de begynder lige så stille nu at klø på Liverpool, der dog spiller 35 minutter uden et highlight. Nu får vi første highlight, det er altså Keita her, der skyder på mål. Og hvis det bare var highlightet, så er jeg egentlig pænt tilfreds, det var det også. Så vi tager det selvfølgelig, I guess. Vi går til pause, 0-0 på Anfield. Det ser godt ud lige nu, det ligner ikke noget, at vi bliver fuldstændig pinligt gjort til. Eller noget. Det, altså vi er stadig inde i kampen, så jeg vil sige, jeg er tilfreds med pressionen, jeg skal bare fortsætte, fordi at prøver at holde 1-0-0. Fair play, så tager vi det gerne et point med fra Anfield, det er i hvert fald et point, som jeg ved, der er mange oprykkerhold, der nok ikke kommer til at få, eller mange, der i hvert fald kæmper om noget rykning, der ikke kommer til at få, men lad os nu se, det kan gå rigtig, rigtig hurtigt det her, lige pludselig, så kan de score 4 mål på 5 minutter, altså legit, så hurtigt kan det gå, og vi får allerede et highlight her, Firmino ligger videre, og oh my god, man, hvordan har de ikke scoret, i stedet for så Julbert her, der ligger til Green, Julbert, Grealis, Green lægger du ud til Julbert, lægger den ind over, og Grealis. Og Kalou scorer sit første mål, nej sit andet mål i den her sæson. Men scorer et mål på Anfield, det... Ja, nu har vi så allerede et highlight, så de scorer sikkert nu. Oh my god, de scorer ikke. Hvad? Altså, hvad sker der? Umuligt. Sidste 25 minutter endnu. Kan vi holde den eller hvad? Kan vi gøre det? Kan vi gøre det umuligt? Lad os se, hvad der sker. Keita i hvert fald her. De har et highlight nu. Liverpool, lad os se. Ligger den over. Arnold ligger den ud. Og venstrebakken tilbage. Arnold der. Og så gør Gucci's det til 1-1 på Anfield. Vi kunne selvfølgelig ikke holde den. Men ja, vi roser alligevel drengene her bagefter. Bekymrer overvældet. Fair nok. Vi prøver at lave en udskiftning måske. Lad Abraham have fin i fitness, så jeg tænker, vi beholder ham, men lad os tage Morilla ind i stedet for, og lad os tage noget. Lad os tage noget Gasola ind på midtbanen, og så lad os se, om han kan komme ind med sin erfaring og gøre noget her til sidste kvarter. Stadig 1-1 dog, hvilket jeg vil tage selvfølgelig til hver en tid på Anfield, især ud fra statsene, fordi det begynder at ligne rigtig, rigtig meget dominans for Liverpool. Men lad os nu se, 2 minutter tilbage, og... De skulle selvfølgelig gøre det. Selvfølgelig. Jeg er ikke heldig. Jeg vil ikke sige, at jeg er heldig. Det vil jeg altså ikke. Overhovedet. Bare i den her episode. 89 minutter. 93 minutter. Det er de to steder, hvor vi allerede har kostet dem. 3 point i alt er det jo så. 2 point for den anden og 1 point her. Nedtur. Virkelig nedtur. Wow. Vi gjorde dog en rigtig, rigtig god indsats, drenge. Og jeg vil helt klart sige lidenskabelig. Og på trods af, at jeg er meget tilfreds på, hvordan det gik. Det er virkelig. Vi blev ikke på noget tidspunkt blev vi ikke ødelagt eller noget. Vi spillede rigtig godt. Vi var tæt på at få et point fra Anfield. Og det tager jeg sgu gerne. Nu skal vi ud til den sidste kamp, som altså er mod Fulham hjemme. Kan vi få en 3 point her? Det kan vi i hvert fald. Så lad os nu gå ud og se, om vi kan gøre jobbet. Det ligger trods alt nummer sidst pt. Vi skal gøre et arbejde her. Sidste kamp i den her episode. Og jeg tænker lige bare, at vi tager det lidt for, vi kom fra selvfølgelig. Inden vi selvfølgelig kommer tilbage i morgen igen, hvor der selvfølgelig er en ny episode ude. Men vi stiller faktisk op på samme måde. Undtagen er, at vi har taget Stewart ud, og vi har taget Gasola ind. Så prøver jeg at stille op på nogenlunde samme måde, og så tager vi selvfølgelig mentaliteten op på positiv her mod Fulham. Der skal, jeg vil faktisk sige, lige efter Liverpool-kampen, så sagde jeg selvfølgelig,
ja, vi burde gå og arbejde og så videre, men der skal 3 point på bordet her. Det skal der virkelig. Hvis vi siger, at vi skal have nogle point på noget tidspunkt, så er det i hvert fald på hjemmebane mod nogle af de her hold, som dem er. Så jeg forventer intet af en sejr i dag, og det skal drengene bare ud og levere forhåbentlig. Så ja, vi stiller op på samme formation, næsten samme spiller. Forhåbentlig så gør det ikke noget mæssigt i forhold til, at de måske scouter også til jer, der ikke ved det. Så hvis det er, men selvfølgelig spiller man samme formation i noget tid, så begynder modstanderne selvfølgelig at scoute. Og finde ud af, at man stiller med det samme taktik og så videre. Og det håber, altså det ligner det jo umiddelbart her, at Fulham de jo så har gjort, så de har læst rigtig meget på vores taktikker, i hvert fald ud fra starten, fordi det ligner godt nok, at de dominerer mere end hvad vi gør. Jeg prøver lige at sige, at vise noget engagement, og så ser vi selvfølgelig, at der bliver tændt af feedback, så lad os se, at de tager sig lidt mere sammen, drengene. Det vil være lækkert, ellers må vi skifte i halvlejen og tage Grealish ud, og så må vi stille med 2 angriber til anden her. Lad os nu se, hvad der sker. Ligner i hvert fald Fulham, de virkelig er kommet godt fra start mod os. Det vil da være ærgerligt at skulle tage, eller tape mod sådan noget som dem. Om 3 point, der er så vigtigt i hvert fald for noget. Nu står der i hvert fald 0-0 her til halvleg. Vi kan stadig vinde der og fortsætte over arbejde, så vinder vi. Så lad os se. Vi tager i hvert fald Grealish ud nu, og så sætter vi... Så sætter vi Luke Charmer ind. Han har bevist sit værd mere, end hvad Ida har gjort indtil videre, i forhold til at skulle afslutte. Fordi at afslutte, der har Ida virkelig ikke imponeret mig på særlig mange punkter indtil videre. Men han er jo en ung gut. Han skal nok lære af det forhåbentlig om nogle år. Det finder vi selvfølgelig ud af. Nu siger vi lige, lad os se, hvad der sker her. Erik Lamela ligger ned over. Fulham er simpelthen foran. Well. Oh my god, man. Det var ikke kun på nogle punkter. Lad os se, hvad der sker dog. Vi har sat den op på Fortuno, så må vi se, om det gør en ændring. Willen her lægger tilbage til Danso, lægger en lang bold op til Abraham, får den ikke rigtig ned. Schøle får den til gengæld her for Fulham, lægger den videre over. Rød videre, Arias lægger den ind over, og så står der 2-0 til Fulham. Ja, så kan jeg måde slutte til eneste episode af på. Det gik super godt i starten af episoden, og så slutter vi pisse dårligt af. Så det var selvfølgelig fedt. Mega, mega fedt. Elsker det. Bare kom med mere, nu når jeg lige er i gang. Virkelig, altså. Erik Lamela her på frispark, de skulle heldigvis lige forbi. Altid noget jo. Hvor er det ærgerligt. Vi har endda lavet om på formationen og så videre, så jeg kan simpelthen ikke se, hvad jeg skulle gøre som sådan en forskel mere ud over det her. Nu tager vi Kalu ud, og så tager vi Morilla an. Så ser man, det kan gøre en lille forskel. Nu har vi i hvert fald Fulham her på endnu en chance, hvad det ligner. Ej, de skal bare ikke score til 3-0. Og det gør de heller ikke. Nyland redder den dog. Jeg håber ikke, du har highlightet. Det var det heller ikke. Nyland lægger ned til Tuan Sebe, lægger en lang bold op. Der er ingen, der gider tage imod den. Ingen Luke Charman gider tage imod den. Altså, så er det fandme også svært deroppe. Arias prøver at komme med indlæg igen. Det kommer der dog. De kunne ellers have lukket den der. Fulham. Det gør det dog heldigvis ikke. Hvor er det ærgerligt. Jeg kan jo allerede sige, nu vi taber den her. Der er ikke så meget at sige. Vi er i... 83 minutter, så skal der i hvert fald komme et mål her. Hvis jeg skal tro på den, så skal der komme et mål her. Det skal der gøre. Så er det igen, det er jo stadig max 1 point, vi får mod Fulham. Det æder med ringen. Men lad os nu se. Charman tager i hvert fald ikke mod bolden. Djurbis skal helt ned i hjørneflader hen. Bolden Nyland lægger den videre ud til Tuan Sebe. Lægger den op til Morilla. Og Morilla laver en kæmpe fejl over det. Altså, hold kæft for at ringe. Virkelig, hvor er det ringe? Og lad os se her, Fulham, ved I lugten? Ved I virkelig lugten? Det gør I ikke i den her omgang, men wow, det ligner godt nok et slukket lys her. De får 3 point med fra Villa Park, hvor er det sygt at tænke på. Djurbe ligger den indover, og det bliver heller ikke til noget her. Nå, lad os se, hvad Fulham de vil de lukke kampen. Nope, men det bliver i stedet for et rødt kort til Tuan Sebe, så det var altid noget. Tak for det, Tuan Sebe. Tak for lige at tage noget karantæne. Det er selvfølgelig utroligt, utroligt lækker. Tusind tak, Tuan Sebe. Du gør selvfølgelig også bare episode meget, meget bedre. Prøv at vi behøver ikke at lave nogen ændringer, fordi den her kamp, den skal sgu bare spilles færdig. Nu vi sætter ned på balanceret, så de ikke bruger så meget energi. Og ja, det var ikke lige sådan, jeg havde forventet at skulle slutte episoden på. Jeg tror lige, vi kunne få 3 point herfra, men det er en kamp, som vi skulle få 3 point, men vi så ikke får, og det kan virkelig koste meget, når vi når længere hen. Så husk på det her, når det er, vi når slutningen af den her sæson, så kan vi altså kigge tilbage på den her kamp og sige, det var i hvert fald en af dem, vi skulle have gjort bedre. Skal vi ikke bare sige sådan, wow, det var eddermame skuffende. Det var kort sagt godt nok, vi skulle have vundet den kamp. Ja, ikke så meget at sige, vi spillede ikke godt nok. Og sådan er det jo. Nu går vi endnu et svært program i møde, hvor vi har Wolverhampton, vi har City, vi har rigtig, rigtig meget. Så det bliver selvfølgelig utroligt fedt fra i morgen af, når der er vi selvfølgelig vender tilbage med os, det vilde projekt, det er kl. 12. Og hvis vi lige kigger på programmet i hvert fald, så kan vi lige se, at ud fra dagens episode, så fik vi nu at gøre mod Newcastle, det var egentlig okay. Sejr mod Burnley, det var perfekt. Ja, vi kan starte her op 92 minutter, der får vi uafgjort mod Newcastle. Her 89 minutter, der får vi et nederlag mod Liverpool, og Fulham, der blev vi bare fuldstændig ødelagt, hvor vi virkelig skulle have taget en sejr. Så overall, så vil jeg egentlig sige, det var
Vi fik sejren. Vi fik sejren, som jeg havde håbet på, men jeg havde da håbet på minimum et point mere ud over det, vi fik med dem. Sådan er det jo. Vi har 4 kampe i næste episode, som er i morgen. Wolverhampton City Arsenal. Au, okay, det er et stramt program. Så har vi dog West Bromwich til sidst, og den vil jeg rigtig, rigtig gerne vinde. Men nu må vi jo se, jeg kan ikke rigtig forvente noget. Jeg vil sige tak, fordi I gav os med på den her episode. Og så vender jeg selvfølgelig tilbage i morgen med endnu en episode, som altid. Husk at smide like på den her video. Subscribe selvfølgelig, hvis I er ny på kanalen. Og ellers har vi så meget at sige, vi ses selvfølgelig i næste video. Hej.